Den stemningsfulde midnatsmesse fra Rom og en morgåde med Columbo. Jeg håber, vi ses juleaften på DR1. Ja, hvad søren må de fejre? Andrea, hvad laver du? Jeg piller ikke. Julen på DR1 giver dig masser af magi, Dejlig nat, ikke? Hvad? En talende snemand? eventyr og sport. Hey, hvad er det for et lys i snudeskaftet? Der er mega meget god underholdning i hele din juleferie på DR1. Ved du for eksempel, hvad der er forskel på en papegøje og en tv-vært, hva'? Ikke rigtigt. Så skulle han ikke være blevet tv-vært. Er gået i barndom og på besøg af en flok særdeles kendte gæster. Ikke kickflipper. Cirkeline og fødselsdag. Mange gaver. Ja, det er nemlig rigtigt. I spørger, hvad kan I vinde? I kan vinde det store. Aha, nytårsknald. Nå, dig eller hvad? Og det glæder jeg mig til at se. Aha, fredag kl. 20 på DR1. Hvordan har dit år 2006 været? Det er et af årets traditionsrige programmer. Vi ser tilbage. I år på en helt ny måde. Kommer der ikke nogen? Jo, der bliver fyldt med gæster, men vi afslører ikke alle hemmelighederne på forhånd. Jeg er jo faktisk Brøndby-fan. De to her kommer. I thought you were my girlfriend. I thought you were my friend. Hvad skal du gøre bedre helt privat i 2020? Hvor lang tid har vi, Ebbe? Året, der gik 2006. Hvornår startede vi med den kaffe der? Det er torsdag kl. 20 på DR1. Og Halle Berry kommer. Det er to tema om Judas. He's the one who handed over his friend. Forræderen, der svigtede Jesus. And he's the one who is damned for all time. Eller gjorde han? For et ældgammelt dokument er dukket op. But 85% has been restored. Et dokument, der så tvivl om hans skyld, og mere end antyder, at det var Jesus selv, der bad Judas om at forråde sig. Se, det er to tema. Judas-mysteriet. Anden juledag 2030. 1. januar erstattes tv-licensen af en ny medielicens, som skal betales af alle husstande, der kan modtage DR's udsendelser via tv, internet eller mobiltelefon. Men vi har fundet en familie, der ikke ejer nogen af delene. Nå, Irene, jeg kan forstå, at det er din idé at leve et liv uden moderne teknologi. Ja, jeg tror ikke på teknologi. Nej, men det kan vel orientere dig, underholde dig, få tiden til at gå. Vi har ikke brug for at få tiden til at gå. Den går af sig selv. Og det kan være meget, meget morsomt at følge med i. Sådan. Se flere underlige film på dr.dk/medielicens. Lige nu er der julekalender. Vi starter Absalons Hemmelighed med et resumé.